der Mikkels med? Så Mikkels med, ja. Jeg kan holde dig. Ej, hvad er en blød? Skal vi vide mere til den her? Så gå hen til Scooby-Doo sammen med Lou, så til Josefine madskab. Kom, baby. Det er da godt, Scooby-Doo, som må godt være et billede. Nej, for Hvad laver din storesøster, hva'? Hvad er det, hun laver? Er hun ikke lidt en brækker? Hva? Kan du ikke give ham en kram? Så kommer hun med derhen.